Hej og velkommen til. I dag vil jeg fortælle lidt om min biologiske far, som er alkoholiker og rigtig god til at lukke guld og grønne skove, og alt jeg har svært ved at acceptere, at jeg har en diagnose. Kan huske for nogle år siden, hvor mange af mine søster vi har kontakt til ham, stod kontakt til ham, når hvis min søster først stod kontakt til ham, hvor vi skulle op til ham, hvor vi har sagt, at han må drikke tre øl, han har altid vist nogenlunde til det, vi vidste lidt mere, men så jeg fik en finger med ham med det, men han kunne bare lukke guld og grønne skove, og det hele var bare godt, og vi kunne få det ene, og vi kunne få det andet, og det var bare perfekt det hele. Så nogle uger efter, skulle han beslutte sig for, at vi skulle i sommerhus, så det ville vi jo gerne. Han erkendte en, der havde et sommerhus, og det var fint. Så der var det så mindre guld og grønne skove, han kunne stadig love det hele, og det var perfekt det hele, men han drak lidt mere, sådan lidt. Vi var lidt efter ham et par gange, at han ikke skulle drikke for meget. Og især når vi skulle ud og køre sådan noget. Men det gik særligt nogenlunde. Så ville vi tage ned til vores fødselsdag i august. Nej, sådan var jeg godt nok i september, men vi tager ned sidst i august og fejrer vores fødselsdag. Fordi at så kunne vi... Altså, så vi ikke lige til i september. Vi ville holde det sammen med familiefødselsdagen, og så kunne vi få en overnatning også. Så han skulle bare lige huske på, at vi havde nul alkoholpolitik. Og det var så gik verden under for ham nærmest. Altså fordi man kunne ikke leve af kun kaffe og øl og sodavand og sådan noget hele aften. Så kom der en mindre diskussion ud af det, hvor til sidst vælger jeg at sige, ved du hvad, du kan sejle i din egen sø. Og så går der al kontakt igen. Min lille søster har vist haft kontakt med ham et par gange siden, men nu har hun også barn, hun synes, at den skulle have lov til at møde og sådan noget. Så men ellers så er det bare, ja, det er træls. Heldigvis så har jeg kendt, der heldigvis er der noget mere en far for mig, end ham min rigtige far nogensinde har været. Så jeg tænker, det var alt for i dag. Så hvis du kunne lide videoen, så like det gerne. Du er rigtig gerne på min kanal. Og du kan, hvis du har lyst, kan du følge mig på Twitter og Instagram og ja, Tom Hinsberg, men der kommer også link til beskrivelsen. Ellers så ses vi bare i min næste video. Ses!